zoomer ind nu. Hvad? Jeg kan ikke finde ud af min nye kamera. Nu skal vi til Thailand! Nu skal vi spise. Ja. Det kan jeg ikke. Jeg åbner med slingen. Ja. Yay! Ej, hvor er det. Skål, skål. Vi skal til Thailand. Vi skal til Thailand. Jeg kan ikke finde ud af de her fucking spiskøn. Det er flot. Tak skal du. Ja! Zoom, zoom. Zoom mere! Så du skal sidde her, jeg skal sidde her. Ej. Det er løgn. Kan vi ikke spørge? Jo, jeg spørger. Vi er stadig i København. Vi skal flyve om... Au! Vi har sovet dejligt. Jeg har ligget og puttet. Eller jeg har puttet. Ikke engang med Nadia, men... Med drengs. Det er lidt synd. Hun har bare spildt ud over dem hele aften. Eller morgen. Jeg har givet ham Mentos, og jeg hjalp med at åbne hans vand. Nu skal det sådan rigtig børnelokkeagtigt at køre. Og åbne vand. Ej, men jeg giver ham slik. Jamen, det var fordi, jeg... Og så du sagde ikke noget, du gav ham den bare. Ja. Så prækker hun til, så tag den. Det er fordi, jeg havde så dårligt samvittighed, og jeg følte, det var sundt. Men vi har sovet som en sten, så vi har nærmest ikke følt, at vi har siddet i den her flyver. Men man skal selvfølgelig ikke kunne se på os, at vi har siddet i den her flyver. Vi skal lige have vores skønhed tilbage. Man kan da i hvert fald ikke se, at du har sovet. Og vi har ikke nogen hårbørste. Ej, der var du dumt, du ikke har taget hen på. Hvad skal jeg? Prøv lige at se her. Nå, vi har sovet i natten, se. Og så laver vi lige sten der. Jeg spørger bare lige nu. Den er en, der kunne have fået 4 timer. Nej. Ja, så fint. Men nu er vi der snart, og vi glæder os. Hvorfor er det, den zoomer så meget ind? Fordi jeg ser så pisse godt ud, den tænker, wow. Jeg synes, den her den er fucking god lige nu. Vil du smage min? Nej. Det er rent kage. Det er okay. Okay, så lad mig smage min. Kokosmælk. Den er fucking god. Så lad mig smage, for det er bare, jeg ved, jeg får social. Hvad var det? Hvad? Jeg føler bare, at jeg drikker sådan rigtig tyk fløde. Ja. Er det ikke dejligt? Mm. Okay. Ej, okay, hvis vi har lyst til pop nu, der sidder senere, så er der sådan en varmevands halløjse. Ja, man kan købe pop nu lige den. Ja, ja, ja. Det er den, der ser mindst klam ud. Jeg tror, det er kylling. Jeg ved det ikke. Skal vi ender ikke? Jeg vil lige bare sige, at vi skal have kogende vand. Hvor ser du det der kogende vand? Okay. Gode tænderne. Okay. Skat, det kan jeg ikke. Okay, giv mig en. Jeg åbner det for dig. Ej, det ser mærkeligt ud. Gør det? Det ligner sådan en halv omelet. Kan du se? Ja. Hvor er det andet? Det er ja, det vil jeg ikke have. Jeg vil ikke have havregryn i. Hvilke, er du sikker? Ja, det er ret sikker. Det siger noget til mig, man ved. Bare tryk igen. Prøv at tage den anden side. Åh, hvor er det mærkeligt det her. Hvor meget tror du, der skal i? Lunch. Lunch? Ja. Oh, det ligner sådan noget bræk. Ej, hvor ser du ulækkert ud. Ej, det kan du ikke spise. Ej, hvor er det klam. Ej, hvor er det klam. Jeg skal se dig smage. Kom så, kom jeg så. Jeg har ikke lyst, fordi det ligner bare sådan noget bliverne fedt. Det var, hvor jeg satte dig sådan og kigge på mig, nu gør man det bare. Det smager sådan en kylling af fang. Ej, det synes jeg er så ulækkert. Det kan jeg ikke. Det kan jeg altså ikke spise. Mig. Ikke så... Hvorfor skal jeg så meget? Du fik så lidt. Nej. Jo, jeg var virkelig sulten. Nå, vi har lige fundet ud af, at vores fly først går kl. 01.45. Det skulle have gået kl. 16.45. Vi har allerede ventet i
6-7 timer. Okay. Jeg har så dårlig flykammer. Altså virkelig, det hver gang jeg flyver. Så... Men der er en god ting ved det. Og hvad er det? Hvis vi havde fløjet nu, så havde vi været der om aftenen, så vi har jo lige bare gået hjem og sove. Nu får vi vores penge tilbage. Ja, og det er dag, når vi kommer. Så vi kan bare tage ud og hente. Så hvad har du lyst til at lave? Er jeg panda? Nej, den er mod. Den er mega mod. Ja. På din ude? Nej, kan jeg ikke. Mand for mod. Lad os se. Har det kul? Okay, hvordan ser jeg min? Jo, der er flot over. Jeg har ikke engang koldet din. Ja, sådan her. Hun er the dog, så. Hvor må jeg ikke bare til min? Helps improve skin elasticity and boost your skin. With cucumber juice. Er din også noget? Jeg mener med cucumber extract. Jeg mener med juice. Jeg fik lige det ekstra. Nej, juice er jo tyndere. Extract er jo bedre. Jo, men min den er også fugtig. Min skulle jeg også. Vi har lige fået mad af flyselskabet, og vi venter stadig på, at vi skal aborte. Der går 5 timer nok. Så vi har været i lufthavnen nu i 10,5 time. Humøret er højt, som I nok kan gætte. Ikke skat? Jeg hader det. Skat, vi har aftalt, hvad du skulle sige. Det var ikke det. Nå, okay. Jeg elsker det her. Vi elsker det så meget, og der er så varmt i den her lufthavn, at vi ikke fryser. Og vi sveder. Der er vi altså træs af mit liv. Ej, så står der, have a nice day. Ej, og de fitter rigtig meget. Ja, de gør det. Vi har fået madpakker. Det er anden gang, vi får madpakker, fordi vi er ligesom blevet 9 timer forsinket, så der er stadig 2 timer endnu. We have a man down. Man down. Ej, der er juice i skin. Er der juice? Ja, der er noget, der jeg har ikke til smage igen, fordi de andre, de var vildt klamme. Så er vi sgu endelig i Phuket. Det tog fandme også lang tid, men nu er vi her. Og klokken den er 8 om morgenen, og vi har lige fået en taxa til vores hotel. Og har altså varmt og sådan svedigt, og jeg har det så klamt. Altså, jeg glæder mig så meget til at komme i bad og få noget mad. Coming here? Or? No? Det forstår jeg ikke, hvad der skete, men super. Der er vi lækker Øskan. Så. Vi er i Thailand. Hawaii. Ja, Hawaii. Vi samler lige. Her? Ja, det er okay. Yes. Jeg vil kunne gøre den. Okay, okay. Jeg ved det ikke. Men han gør det, siger han. Og det er så jeg. Fint. Jeg stoler på ham. Godmorgen. Vi er så bare helt færdige. Prøv at se min nøgle. Vi skal nok have noget is. Men har du sovet godt, skat? Jeg har puttet. Ja, det har du. Jeg har puttet med dig hele dagen. Vi sidder lige på altanen og får en lille morgenkaffe, eller så jeg gør, jeg får lidt morgenvand. Jeg siger snart til morgenmad. Ja, det glæder du dig til. Ja, jeg gør. Ja, i går der findede vi området ikke, fordi der skulle vi bare slappe af. Vi havde virkelig haft en lang tur hernede. Og... Hvad tid gik vi i seng? Jeg tror, vi så, når vi åbent. Ja. Klokken 7 nu. Det er sådan en god 11 timer. Yes. Det havde vi brug for efter den tur. Jeg synes, jeg var virkelig også bare træt. Ja, også det var helt værre. Ja. Når vi så satte det der film på, så blev det bare endnu værre, det var penge. Ja, jeg tror, jeg så 1 minut, og så er jeg sådan... Ja. Ja, det var fedt. Og hvad skal vi lave i dag? Vi vil ikke pule. Så skal der vise din patter. Lorten hedder. Yay! Vi er poolhygger. Poolhygger. Jeg elsker noget. Store nødder. Store nødder. Men jeg havde meloner jo. Ja. Jeg elsker også meloner. Vi har bestilt room service. Er det vildt lækkert, hvis du bare bliver tanket, før jeg kom? Jeg har bestilt chicken cashew, du har bestilt noget beef i østersovs, ris, forårsruller og frugt.
så der er i hvert fald masser af mad. Og så har jeg lige sådan en lille vitaminmand. Det ligner bare tis. Morgentis. Lækker. Så godt. Det smager heller ikke så godt. Er det lækker? Mhm. Mmm. Yuki yuki. Og det ser virkelig fortjensigt ud. Nu skal vi til Patong. Ja, for første gang på turen har vi gjort os bare nogenlunde anstændigt at se på. Nå, er det meget? Jeg har min telefon, du har taske, kort, penge, alt er fint. Lad os skrive. Har du kort? Jeg har kort. Got everything! Yeah. Run, bitch! Så er vi på vej. Jeg vil gerne lige se på jer. Skal du ikke se på? Skat. Ud på flår. Han er tæt på den der bil, er han ikke? Det er derfor, du skal have se på, skat. Okay, jeg tager den på. Kun fordi du må. Jeg tager den på. I think there's a lot of people. Okay. Yeah, Thai food, seafood. Seafood? Yeah, Thai. Nice. Food, Pad Thai, from Thailand, not spicy. Oh, cool. Yeah, Pad Thai. No spicy. That's me, I have at the main road. Yeah. Okay. I recommend you turn right better. Okay. Turn a little bit, this is Bangla Road. Yeah. This is Bangla Walking Street. Oh, cool. I go take pub, drink bar, like this. Okay. I think it's right hand better. Okay, right in. Yeah, you can walk and later on, right? Because it's the Bangla. This Bangla and that a lot doing is a lot bar, a bit small bar. Yes, yes, I love bars. Yes. Yes. And in the Bangla have a lot lady boy. Yeah, lady boy. Det var da mega sødt, han lige gad at give os en rigtig round tour. Yes, jeg har en hel patron. Hold up, this is the big city. Det er slet ikke, hvad vi er vant til, skatter. Hallo. Ej, der er så mange tuk-tukker. Det er der slet ikke der, hvor vi bor. Så har vi fået lidt mad. Jeg er så sulten. Også mig. Sæt, hun er lidt sur, fordi hun er sulten. Ja, jeg bliver rigtig sur. Morgen, vi er nede og spiser morgenmad. Vi tog jo til Patong i går. Det var en meget kort fornøjelse, fordi Patong, jeg sagde Patai. For helvede. Vi tog til Patong i går, og det var en meget kort fornøjelse, fordi at jeg blev usikker, jeg fik min øjne med bryst og min mave. Så vi tog hjem, efter vi havde spist. Vi har drikket sort kaffe med lidt mandelmælk. Tasje, hun drikker det med. Det er det hele. Jeg drikker en børnekaffe. Jeg plejer at sige, at jeg laver sådan en kage, man kan drikke. 3 creamer, 1 sukker. Og det er en stor sukker, så den svarer til 2, og jeg er ret sikker. Jeg kan altså ikke se forskel på vores kaffe. Kan du ikke? Nej. En er hvidt, skat. Nej. En er brun. Nej. Har du fået sukker? Jeg har fået sukker. Så i dag, der skal vi bare chille, og så tager vi måske dagen senere. Eller i morgen, ikke stress. Hvad dag er det overhovedet i dag? Søndag. Nå gud, jeg troede, det var mandag. Vi skal også se The Big Buddha. Ja. Vi skal, vi skal også se The Big Buddha nu, så vi har cowboyjakker og lange bukser på, fordi man skal jo føre sig appropriate. Er du klar? Jeg er klar. Så det er så varm. Altså, jeg vil dø. Jeg kender ikke noget til historien, hvorfor den er der, og godt skal vi kulturelle. Kulturelle. Ja, vi er sindssygt gode til det her. Ja, sindssygt. Det er 35 grader varmt lige nu. Jeg har det så varmt. Altså. Heldigvis er der skygge. Den der store sky, der er den altså ikke gå væk lige forløbet. Tror du, vi kan få sådan en der med hjem? Det kan vi da sanges. Vi kan prøve. Vi kan bære den sammen. Jeg tror ikke, den kan være i kufferten. Må man godt bande, når der er en bud? Nej, det må man. Ja, undskyld. Mand, var det varmt. Jeg kan ikke tænke på andet end, hvor varmt det er. Jeg er ved at omkomme med varme. Hold da op, skal jeg prøve at kigge den anden vej. Flot det er. Wow, det har vi slet ikke mærket. Nej. Det er på mave. Hvad sagde jeg? Skal du have det?
Ej, det lyder ikke, jeg drikker vand. Jeg sveder så meget. Vil du ikke have et billede? Jeg skal. Var det det? Jeg var helt dårlig sammen. Vi lider på grund af taximanden. Bare sidder og venter i taxaen. Han sagde selv, ja. Ja, det er rigtigt. Jeg har hørt, at man aldrig nogen som at købe en Buddha til sig selv, så nu køber Sasha lige en Buddha til mig. Jeg ved ikke, er det snyd? Nej. Nej, vel? Jeg køber den jo til dig, det er en gave. Ja, tak skal jeg. Ellers skal nemlig have en masse daller i min vindueskarm med alle mulige ting, hvor jeg har været. Jeg har noget fra Brasilien, jeg har noget fra Mexico, jeg har noget fra Paris. Hvor mere? Jeg kan ikke huske, men nu skal jeg også have noget fra Thailand. Ja, skat. Tak skat. Nu skal vi have noget at drikke, skat. Ja. Inden jeg drætter om. Det var kort og godt, skat. Ja, det var varmt. Kort og godt og varmt. Ligesom jeg kan lide det. Og nu kommer solen, så skal vi tilbage til bilen. Nej, det var godt. Princippet, vores taxichauffør, han kunne bare stukke af med alle vores ting. Men det gør han selvfølgelig ikke, fordi vi betaler ham for det. Nede krydser vi fingre. Ja. Så rykker jeg trøjen. Så rykker jeg trøjen. Det er så varmt. Ej, jeg er bare helt ulækker på ryggen. Ja, same. Jeg sveder under de bryster, jeg ikke har. Det ligner sgu, han stadig er her. Hvad venter den bil, der ligner? Ja, vi håber. Jeg håber virkelig, at han er aircondition tændt. Det har han sikkert ikke, for det havde han ikke før. Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan han ser ud. Nej, jeg har slet ikke. Så jeg håber, han sidder i bilen. Er det ham? Tror du, han er der? Jeg kan ikke se noget. Nej, jeg sveder så meget. Nu skal jeg have tøjet af. Også mig. Åh, hvor er det varmt. Der kom han. Are you okay? Yes, thank you. It's very warm. Yeah, yeah, very warm. Very, very warm. Vi skal til at ud af døren, fordi vi skal ud til et eller andet, der hedder Jarnu, Jarni, et eller andet. En eller anden stor, flydende beach club-ish. I don't know. Jeg ved ikke, hvad vi går ind til, men det lyder virkelig sjovt. Så skal vi nu her snart, og så skal vi til ind i Patang, så vi skal lige med en Teams kørsel. Easy peasy. Husk kortet. Woo! Woo, hvad siger stedet? Nu er vi kommet over til Patang Boat Pier, hvor vi skal med båden lige om snart. Men vi kan først gøre det kl. 12 og kl. 11.28, så nu får vi lige lidt mango sticky rice og en lille kokosnød. Wow, nu er jeg glad. Så lækker det ud. Nu kan jeg jo virkelig godt lide det. Så er vi rigtig klar på at komme derover. Vi venter på vores shuttle bus. Vi sidder på sådan en floating dock, og den er virkelig, virkelig fin. Altså, er så nice, og vandet er så flot. Jeg glæder mig, jeg tror, det bliver så flot. Det var også lidt dyrt. Det kostede 1200 for 2. Så spændende, hvad vi sådan får for det. Altså, så har vi fået sådan et her armbånd, hvor man får mad og drikke, men jeg ved ikke, hvad vi får. Så that's exciting. Altså, min, den er alt andet for stor, men nu sidder vi på båden, der skal tage os ud til den flydende. Wow, min, det er sådan ekstra, ekstra large. Altså, hvis jeg drukner eller falder af, så den kan jo ikke redde mig lige. Skal jeg da, du kommer til at svømme? Ja. Nå, okay. Fint så. Nej, ikke hundesvømning som dig. Det kan jeg ikke. Det er så lækkert. Ej, så er vi da ikke kommet på bilen, og vi har fået et par drinks. Jeg er i chok. Vi har lige set Ping Pong Show, og det er seriøst stort. Det er ikke det eneste, vi så. Vi har set folk. Jeg elsker 3 meter fra os, og jeg er i chok. Det var lidt over min grænse. Det var meget over. Meget over. Det var faktisk alt for nu. Nu er vi på vej til lufthavn.